Goddag og velkommen til Profstrategi Studios første tutorials. I virkeligheden så er det mit andet forsøg på at lave den her tutorials, da den første forsøg kom til at tage 40 minutter, og jeg havde simpelthen et mål om, at den første tutorials ikke skulle tage så lang tid. Det vi skal lave her i dag, det er en radar, og resultatet kan I se her. Godt. Det første vi skal, I kan se, jeg har den vi lige så, den har jeg færdig her. Men vi skal lave den fra bunden af. Så vi skal have New Composition. Vi vælger fuld HD, 25 frames. Vi kalder den Radar Basic. Vi kalder den lige Tuts, for at vi kan finde ud af det. Vi skal have en ny Solid. Vi vælger en grøn farve. Det der for eksempel fint nok. Og så kalder vi den Radar Ring 01. Det sidste, jeg gjorde i sin tid for at finde ud af, hvordan radar så, det var, at jeg kiggede på nogle billeder. Det kører godt her. Jeg prøver lige igen. Sådan. Og så og studerede lidt, hvordan de så ud. Og det vi kommer til at lave, det minder jo en lille smule om den her. Vi er klar til at fortsætte. Herfra der skal vi have en... Nu kan jeg ikke lige få computeren til at reagere her. Vi skulle gerne have... Sådan. Ellipse tool. Vi placerer den cirka i midten. Og begynder at trække. Så trykker vi Ctrl-Shift ned. Med Ctrl-Shift så laver vi en lige stor ring. Vi vælger cirka der. Og så duplikerer vi masken, vi lige har lavet. Edit, Duplicate, og på den nederste, den ser vi til Subtract, og så tager vi den på -4. Og den duplikerer vi hele lag, det duplikerer vi nogle gange. Hvor blev du nu af? Der. Ctrl-D, jeg gør bare med Ctrl-D nu. På PC. Jeg tror vi 5 indtil videre. Og på hver så skal vi ind og gøre masken, vi skal ind og skalere. Den der gør vi til 80. Den næste gør vi scale, det er S. Den gør vi til 60. Næste igen 40. Og den sidste S for scale og på 20. Muligt at den inderste, den ser lige tynd nok ud, så der går vi simpelthen ind på masken og ændrer, sætter den op til måske -8. Se hvordan det ser ud. Det var lidt bedre. Så har vi simpelthen vores grundlæggende ring i radaren. Vi laver et nyt lag. Solid. Og vi kalder den egentlig bare mask. Den skal vi nemlig bruge lige om lidt. Det vi lige gør, det er, at vi kopierer den ene maske og sætter ind. Faktisk så skal vi vist nok lave den sort. Det venter vi lige med. Vi slår den lige fra. Vi skal bruge den lige om lidt. Vi laver en ny, og nu vil vi gerne lave et grid. Så tager vi effekten. Vi skriver grid, og det er fra generate. Der. Og vi vil have samme farve som de andre, så låner vi lige hernede fra. Jeg beklager, hvis jeg snøfter og noget lidt. Jeg er lidt snottet. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger alligevel. Vi vælger width slide. Vi sætter borderen til 2 måske. Og så trækker vi -75 måske. Vi vil jo så ikke have den ud over hele. Vi vil gerne have fjernet alt gridden fra det område her. Og det er det, vi skal bruge vores maske til. Så hvis vi lige flytter den ovenover
og siger toggle switch modes, og siger Luna matte, så har vi den kun indeni. Så langt, så godt. Så skal vi have lavet pilene, der scanner rundt her. Jeg kan mærke til, at min composition den er på 18 sekunder, hvilket måske er langt nok, men det kan man så selv justere ned. Man kan flytte sin key. Ja, nu kan jeg ikke lige huske, hvad det hedder. Vi fortsætter her i stedet for. Vi kalder den arrow. Det er muligvis stavet forkert. Og vi slår den lige fra for at kan se, hvad vi laver. Vi tager vores masketool. Vi placerer den i midten. Og vi må gerne placere den ude foran, fordi vi bruger bare den tidligere maske til at fjerne den med. Og så kan vi tænde for den igen. Det er den, der kommer til at scanne rundt. Hvis vi lige tager vores maske, sætter ind, så er vi sikre på, at den bliver der. Og den er så blevet gennemsigtig. Det er garanteret, fordi vores maske, den er grøn. Men det gør egentlig ikke så meget. Det er en bonus. Vi vil egentlig godt have en mere, så vi siger duplicate til de 2 lag. Det vil, og så vil vi justere rotation. Vi trykker på stopuret og trykker alt ned, så vi kan lave en expression. Og der siger vi time gange 100. Og det samme gør vi for rotation, og stopuret og alt trykker, og så siger vi time gange 100, og der siger vi så lige minus 25. Det var lige en anelse for meget, så jeg siger 20 måske. Så har vi 2, der følges ad her. Vi vil jo så have den øverste gjort lidt mere sløret. Så vi sætter lige en fast blur på. Og så får vi så sådan en grim sort kant her, men der flytter vi simpelthen bare vores .15, tror jeg. Og den nederste vil vi også lige give en fast blur for bare lige, for den ikke er helt så skarp. Lidt bedre. Det kan man finjustere lidt, som man vil, for nu siger vi, det er fint. Så har vi vores scanner, der kører rundt her. Det næste, vi så vil lave, det er vores ligesom vores felt, der yderligere scanner. Og til det formål, vi slår den lige fra, der laver vi en rectangle tool. Der laver vi lige en lille cirka den størrelse der. Vi duplikerer masken. Ctrl D. Og så gør vi det samme igen. Subtract. Og vi skal lige tænde den, så vi kan se, hvad vi laver. Og hvis vi siger minus 4 igen, så har vi den her. Og den skal så animeres. Vi trykker P for position, begynder at optage, flytter lidt. Og så er det så hip som hap, som hvad man vil have den til at gøre. Så nu vil vi bare have den til zigzag her måske. I den oprindelige tror jeg nok, jeg havde den sådan til at dreje lidt rundt. Og så vil vi gerne have den til at stoppe der. Så der stopper den. Og så tager vi lige opacity, det er T. Optager. Rykker et par frame hen. 5 frame. Så sætter vi den til 25.
det er nok lige over kanten. Skal vi sige 50. Så rykker vi 5 frame hen. 100. 5 frame hen. På den her måde, så kommer den sådan til, ligesom til at stå og blinke. Upti, sorry. Så hvis jeg lige lader være med at markere den sådan, så kommer den ligesom til at stå og blinke der. Den skal selvfølgelig slut på 100, jeg kom til at skrive 10, det var derfor. Kom til at stå og blinke der. Næste vi vil, det er, at vi vil lave en ny solid. Den her gang vil vi have den rød. Det skal være de røde prikker, der blinker. Det kan fx være det, man scanner efter. Kalder den dot, så vi laver den bare fuld størrelse. Jeg siger OK. Gør den lige usynlig. Vi vælger ellipse tool. Zoomer lige ind her. Nu ved vi jo, det er her, den slutter, så det er her, vi vil have det. Vi begynder at trække den. Tryk Ctrl-Shift. Sådan der, det er fint. Slår den til. Vi vælger lige at smide en fast blur på, så den ikke er helt så skarp. Måske bare på 2 pixels. Det er vist fint. Og så duplikerer vi den Ctrl-D. Nu skal vi sige 4 gange. Og så vil vi så flytte dem. Og vi flytter sådan set bare hele laget. Lige før trykkede jeg væk fra den, og så markerede jeg den igen, så vi kunne gøre det ordentligt. Og trykker bare i midten og trækker dem ud. Det kommer ikke så nøje, hvor de er henne. Så har vi dem der, og de skal selvfølgelig blinke, når den scanner forbi. Det tager vi lige bagefter. Først så vil vi lige have lavet vores kort. Vi siger igen ny layer, solid. Vi vælger vores farvevælger her, går ned og vælger den grønne, så vi får præcis samme farve. Vi kalder det map. Slår det midlertidigt fra. Det vi så vil, det er egentlig at have et kort, lave et tilfældigt kort. Man kan også, så skal vi lige et bestemt land eller ø, så kan man jo finde et Google-kort for eksempel, og lægge ind og så tegne efter det. Men det her, det bliver bare lige en fiktiv. Og egentlig så kan man godt tegne den ud over, så kan man smide en maske på for at fjerne det. Nu slår vi den til. Gør det lige lidt større, så vi kan se, hvad vi laver. Så trækker vi den her map ned under. Og vi sætter den opacity til 75. Måske 60. Og så har vi ligesom et kort i baggrunden her. Jeps. Så vil vi have dem der til at blinke efterhånden, som den stopper der, så måske skal de starte der. Marker dem alle sammen. Trykker T. Trykker på stopuret. Går lige et par skridt tilbage. Skruer ned til 0, så de ikke er synlige. Så på den måde bliver de først synlige her. Nå, det hjælper ikke noget. Zoom lidt ind. Og så fader de cirka væk der. Det gør det er, at den jo man først kan se den, når den kører forbi. Så kommer den cirka, når den er der på dem, så ser det 100%. Og når den er væk, så skruer vi ned på 0. Og hvis man arbejder med en mindre composition, altså tidsmæssigt, så kan man jo trække dem her frem og tilbage, som man vil. Man behøver jo ikke have 10 sekunders scanning inden. Det var det. Det ser så cirka sådan her ud. Nå ja.
lige lå mærke til, så blinkede de længe før tid, og det er jo selvfølgelig fordi, at vi skal have sat, vi havde en på 100 på 0 der, og så skal vi sørge for at sætte den på 0 her også. Så kommer det til at se mere rigtigt ud. Godt. Så er der jo lige en lille detalje i den oprindelige, som vi så, der stod sådan noget tekst heroppe, så den laver vi lige. Peak. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men der er altid sådan nogle tal og noget der på sådan en radar. Den placerer vi der. Nu er den så blevet, trækker den lige herop. Den der, den ved jeg ikke lige, hvor kom fra. Den kan vi godt slette. Ctrl D. Og det vi så gør, det er, nu har vi den markeret hernede, så trykker vi lige Shift, og så kan vi lige skubbe den lidt over. Slikket på Shift, så får den lige lidt mere. Og vi tager tekst, markerer den. Så skriver vi noget. Pointen er, at det skal ikke være de samme tal. Vi markerer den lige igen og skubber den lige lidt længere over. Markerer vi lige begge to. Lige flyttet lidt op og lidt over. Cirka der. Så vælger vi den her nede og siger Animate. Klikker på den nye tekst, vi har lavet, og siger Animate. Og så vælger vi Character Offset. Og trykker Alt og stopuret hernede. Og skriver, det kunne for eksempel være time gange 2. Se hvordan det ser ud. Der står den der scanner og skifter nogle tal. Det ser godt ud. Det var faktisk første del. Så tager vi og markerer alt, Ctrl A. Højreklik og siger Precompose. Lad os bare kalde den ligegyldigt hvad vi kalder den, vi skal bare kunne finde rundt i det. Vi kalder den basisradar her. K. Det vi så vil nu, det er, at jeg har nogle forskellige ting til at lægge. Jeg har sådan en ring til at lægge her, vi vil have sat på den. Så den trækker vi ned ovenover. Og for at vi bedre kan se det, så vælger vi lige linear burn. Ja, en anden ting vi lige skal gøre først, vi skal lige over og vælge en af vores masker fra ringene. Den største ring, det er jo så vores nederste ring, og maske 1. Jeg siger Ctrl C for at kopiere. Og så laver vi et ny solid og en helt sort. Bare helt sort. Og der lægger vi nederst, og så sætter vi vores maske ind. Slukker lige den der første omgang. Og det er for at få en baggrund. Vi lader lige den der være tændt, så kan vi nok nemmere se, hvad vi laver. Og så udvider vi den lige med 20 måske. Og så kan vi begynde at trække den her. Så vi får den til cirka. Og den ring her fører det en, jeg har fundet på Google billeder. Rækkefølgen det er, at vi skal have vores pre-composition øverst, så skal vi have vores ring, og så skal vi have vores baggrund. Og så skal vi have baggrunden til det, der skal forestille bordet, hvad den sidder i. Den lægger vi allerbærst. Og så begynder det lige noget. Nu har vi vores ring her, som vi så vil have den der selvfølgelig. Den vil vi justere til
Det er nok cirka der. Og den vil vi gerne have ned endnu en gang, at vi kopierer den, vi har. Og så gør jeg den til 3D. Og trækker den lidt ud. Nu markerer vi det hele en gang til. Vælger Precompose. Rater. Igen kan man kalde den, hvad man vil. Nu vil vi så have et kamera på. 20-node kamera. 50 mm, det er fint. Vi vil ikke have depth of field på. Kan sætte det på senere, hvis det er, men vi vil ikke have det på nu. Og vi siger OK til, fordi vi ikke har gjort den der til 3D. Og så har vi lige pludselig, så vi kan dreje rundt om den. Så hvis vi nu siger, vi vil optage position, zoomer måske lige en anelse ind, lægger den lidt ned, zoomer lidt mere ind. Vi vil måske have fokus på firkanten, så kan vi dreje rundt her. Zoom en lille smule ud. Vi skal så optage point of interest også. Jeg bruger den her op og til at vælge kameraet med venstre musetast, roterer jeg med scroll-knappen trykket ned, kan jeg flytte rundt, og med højre kan jeg zoome ind ud. Selvfølgelig pas på med, hvor meget man zoomer ind i forhold til kvaliteten. Men jeg synes egentlig, det her det er okay. Det var det for denne gang. Hvis man vil, så kan man jo gå tilbage i den første composition og ændre nogle ting. For eksempel kan man gå ned i map. Lige give den en lille fast blur. Bare lige for kanten ikke er helt så 3 måske. Men stil spørgsmål under kommentarer, jeg skal forsøge at svare på det. Tak for nu.